Hej, jeg hedder Timmy. Til daglig er jeg Spider-Man. Men nogle af mine venner kalder mig lidt en freak. Jeg elsker mit arbejde som Spider-Man, fordi det er så dejligt at hjælpe andre. I min fritid laver jeg en hel masse sjove ting. Jeg går i Fakta. Køber en liter mælk. Og en lille ananasbriser. Det kan jeg så godt lide. Derefter går jeg min daglige vagt, hvor jeg holder byen topchecker. Jeg har i lang tid let efter byens tough guy, The Lizard. Hey, hov, det er dig, der er ondt. Spiderman, kom med, svinge. Nu skal jeg give dig lærstreg. Bare kom af din tjampot, hvis du kan fange mig. Kan du komme her? Jeg skal nok få min hævn. Hvordan har du fundet mig, Spider-Man? Jeg har krakket dig. Nu skal du smage mit nye Death Punch. Du holder mig aldrig, din kvæl. Nu skal du smage min jernhale. Nu slår jeg dig igen! Du får mig aldrig! Nu skal du dø! Du får mig aldrig lige levende! Han fanger mig sgu aldrig den grimme øgle.